Nej! Okay, Han skadede faktisk ret meget her. Ja. Ja, vi fik en. Vi døde 2. Jeg kunne sagtens have taget, hvis jeg... Jeg var overhovedet ikke forberedt på det. Han kom bare ud af det blå. Nej, jeg tror, han flasher til sådan noget. Jeg skal bare holde, så snakker vi. Jeg har holdt om... Holy shit. shit. Nej, fuck! Han ult! Jamen, jeg kommer til. Nice. Fuck, det var egentlig galt, jeg kunne holde op hen. Løb! Okay, jeg bruger alt. Nice, man! Godt lavet. Tak. Var det nice, jeg kunne... Var det ikke godt klaret, at jeg kunne holde ham der hen, egentlig? Ja, nice. Fuck, jeg skader meget. For sweet for pro. Jeg tror faktisk, vi vinder den her. Vi vinder lane. Vi vinder ikke de andre lanes. Jeg er en midt top taber. Jeg viste den pænt fedt. Nej, det er vi ikke nok. Ja, vi er 4-1. Du har også KS. Her, nice. Okay, lad os gå top og midt og hjælpe, når vi lige har taget det her tower. Så går jeg midt, og du kan top. Godt. Tager vi ham? Det var meget godt spray. Ja, ja. Nice, love. Jeg går bot, du går top, okay? Shit, hjælp! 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 Kom. Kom.